Hvad så YouTube, og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. Det er næsten 2,5 måneder siden, næsten 3 måneder siden, jeg sidst har lavet en video på min YouTube-kanal. Og jeg vil bare lige sige, at jeg har ikke droppet YouTube selvfølgelig. Der har været en grund til, at jeg ikke har været så aktiv på her på YouTube. Og det vil jeg selvfølgelig fortælle jer i den her video. Jeg vil fortælle jer, hvad der er sket. Der er sket en masse ting. Og jeg vil bare lige sige godt nytår, selvom det er den... Altså, det er den 10. dag, jeg filmer. Jeg ved ikke, hvilken dag den her video kommer op. Men det er den 10. januar, jeg filmer. Jeg vil sige godt nytår. Jeg håber, at I kommer rigtig godt ind i det nye år. Og jeg håber selvfølgelig det bedste for jer. Alt held og lykke og alt det der. I hvert fald, jeg vil bare lige sige velkommen til den her video. Og lige forklare, hvor jeg har været og hvordan jeg er. Fordi, guys, jeg er lidt halvdøv på mine ører. Så hver gang jeg snakker lige nu, så kan jeg høre mig selv. Jeg kan høre genlyd i mine ører. Og det kan jeg også lige forklare. Hvad det egentlig er, det drejer sig om. Hvis du har lyst til at se den her video, så... Se med! Åh nej, hvor skal jeg starte henne? Altså, vi starter lige ud med mine ører. For cirka 2,5 uger siden, så gik jeg i bad, ligesom jeg gør hver dag. Så gjorde jeg et eller andet med mine ører, og så fik jeg for meget vand i øret. Men det var fordi, jeg har været meget forkølet og meget syg. Så har jeg fået propper i ørerne på en eller anden mærkelig måde. Men det var ikke så slemt første dag. Anden dag gik jeg igen i bad, igen fik jeg for meget vand i ørerne. Og der begyndte det virkelig, og som om jeg kunne bare høre, jeg følte, altså jeg kunne bare mærke, at mine ører blev mere og mere og mere, altså du ved, jeg følte, jeg hørte mere og mere og mindre, og det var virkelig, virkelig slemt, det var virkelig, virkelig slemt. Faktisk i morgen den 11. januar skal jeg til lægen og skylles i ørerne. Anyways, så jeg gik en hel uge uden at rigtig sige det til nogen, lige ude af mine venner, for jeg tænkte, hvad foregår der, jeg blev sådan lidt bange, og jeg fik rimelig meget hovedpine hele tiden. Og så var det fordi, jeg fandt ud af, at jeg havde propper i ørerne på den grund, så fandt jeg ud af det. Jeg har aldrig oplevet det før, men nu har jeg oplevet det. Jeg har propper i ørerne, og det skal selvfølgelig bare skyldes ud, men det hold kæft, hvor er det forfærdeligt. Jeg kan høre alt det, jeg sidder og siger lige nu. Alt det, der kommer ud af min mund, det kan jeg høre i mine ører, og det genlyder, og det pisser sig. Og jeg snakker i telefon, så snakker jeg og siger, hvad, så jeg opgiver at snakke i telefon, lige indtil jeg får det fikset. Men ellers er alt faktisk dejligt. Det der er sket, er faktisk lidt forfærdeligt. Der er nogle ting, der er sket, der er forfærdeligt. Jeg har haft indbrud tilbage i den 12. december. Der var jeg på TV-optagelse med Takte Tone, hvor vi var ude at filme i sådan 8 timer. En hel dag, det var virkelig, virkelig hårdt. Og tak fordi I taget godt imod afsnittet. Det har været virkelig, det hittede helt meget på TV2-siden. Og det er virkelig, virkelig, virkelig tusind tak. Altså, det lå som det mest sejlede afsnit i flere dage. Så tak for det. Udover det, så havde jeg en fantastisk dag den 12. Det var virkelig hårdt med optagelserne, men det var mega sjovt og mega, mega lærerigt. Da jeg kommer hjem, der låser jeg så min dør op, og så låser den sig. Så tænker jeg, fuck, har jeg glemt at låse? Men jeg tænker ikke så meget over det, så åbner jeg bare døren, låser den og bruger min nøgle, kommer ind, smider mine ting, fordi jeg havde så mange ting med, fordi vi skulle skifte tøj på gangen i det afsnit der. Så går jeg ind på mit soveværelse herinde. Så kan jeg se, at alle mine parfumer, der lå deroppe, det var bare gården. Og så får jeg bare et hjertepop. Pop, føler jeg nærmest. Og så kigger jeg alt det her. Alt er væk. Alt er væk. Og så kigger jeg bare på gulvet. Der ligger bare alle mine akrylkasser. Pissetomme. Alt er taget. Makeup, som jeg har samlet på i 4-5 år. 4 år er væk. 400.000 kroner er væk. Det første, jeg gør, det er selvfølgelig at tage Snapchat, filme det, og jeg går i panik, og min veninde begynder at ringe til mig, min veninde kommer om, ringer til politiet, politiet kommer herop, og jeg vil sige tusind tak til danske politi. Hold kæft, for jeg synes, de har arbejdet så hurtigt og så vigtigt her. Altså, det, jeg er virkelig, virkelig stolt. Altså, jeg er virkelig, virkelig, virkelig tusind tak. Altså, politiet, de kom, der kom 2 mænd, de var virkelig, virkelig, virkelig skønne, de tog fingeraftryk, og de var så samarbejdsvillige. Allerede dagen efter, der kom de med kasse... Hov. Kom de med sådan nogle akrylkasser, hvor der var fyldt med fingeraftryk. De arbejder mega, mega hårdt, og jeg kan faktisk ikke sige så meget om det. Udover at jeg ikke sov hjemme i næsten 2 uger. Så faktisk, det skete en onsdag, og så om mandag, der får jeg så et opkald fra politiet ud og siger, at jeg skal komme ned på stationen. Så kommer jeg ned på stationen, så er der 2 kasser fyldt med makeup, og det er mit makeup. Men det var faktisk ikke engang særlig meget, eller jo, det var faktisk meget. Lad os sige 100%, jeg fik 40% af make-up'en tilbage, resten har de taget, og det er bare sådan, det er faktisk ikke så meget det, som har gjort mig ked af det, at min make-up blev taget. Det er faktisk ikke så meget det der med, at
der er nogen, der har været inde i mit fucking hjem, privat hjem, mit tryksted, det her, jeg bor, sover, spiser, gør alt, der føler jeg mig totalt, det første gang i mit liv, hvor jeg følte mig trådt på hårdt, af nogen, jeg engang kender. Altså, det føles så ubehageligt. Altså, jeg blev så knus, men jeg var faktisk pisse ligeglad med make-up'en, produkterne og parfumerne. Altså, det kan jeg få igen. Jeg har en forsikring, men det gjorde mig så knus, at der er nogen, der har været inde i mit hjem. Det var virkelig, virkelig ubehageligt. Jeg havde så ubehagelig følelse, så det var ikke sjovt. Men I støttede mig, især min følger på Snapchat, og folk har været der for mig, mine veninder og venner. Jessica især har været der for mig, jeg boede hjemme ved hende. Jeg har fået alarm op, jeg har fået kamera op, og jeg føler mig ikke utryg. Jeg har aldrig været bange for noget. Jeg har aldrig været ubehagelig. Altså, jeg er ikke bange for nogen, jeg er ikke bange for noget. Men det der med, at der er nogen, der har været inde i mit hjem, det var virkelig grænseoverskridende. Altså, det var virkelig... Altså, jeg har nærmest... Altså, jeg er sådan meget, meget fri menneske. Jeg har ikke så mange fordomme. Jeg har ikke noget mod, når mange af jer følger banker på min dør og vil have et billede. Så kommer jeg ud og tager et billede med jer. Det har jeg altid gjort, folk har lidt været ubehageligt, men lige her, det synes jeg sgu, det var virkelig forfærdeligt. Men det der med, at jeg har fået alarm og kamera og sådan nogle ting op, det er mere, at det ikke sådan noget her, skal bare ikke ske igen. Jeg har aldrig oplevet det, så taler jeg, der har oplevet indbrud, og jeg ved godt, at jeg burde bare være taknemmelig over, at det er make-up og parfumer og sådan nogle ting, men det er stadigvæk ubehageligt. Jeg har stadigvæk fået meget af det tilbage, eller ikke meget af det tilbage, jeg har fået noget af det tilbage, men det er stadig ikke det samme. Det er det der med, at der er nogen, der har været inde i mit hjem, det var virkelig ikke grænt udstående. Politiet arbejder virkelig hårdt på det, og vi har fået så mange tips. Altså, det er helt vildt. Altså, jeg har virkelig fået mange tips, og flere navne. Altså, jeg skal nok opdatere det på en tidspunkt, men i starten der var jeg virkelig, virkelig vred, sådan noget, og sagde, jeg skal bare fortælle det til alle, hvem det er. Jeg skal bare hænge dem ud, og jeg skal bare... viste, men faktisk mere nu, hvor der er gået lidt mere tid og lidt over en måned, så er jeg faktisk pludselig lidt, altså, skidt. Jeg er ikke sur, men jeg snakker heller ikke så meget om det. Jeg er sådan faktisk ved at komme over det, hvis man kan sige det. Jeg ved godt, der er mange af jer, der har prøvet at få indbrud og få taget nogle ting, som I har fået fra jeres tip, oldemor, eller ting, der er arv, og som ting, jeg godt forstå. Hvis I tænker, oh my god, slap af, det er bare make-up. Ja, det er bare make-up, men for mig er det min hobby, og det er min passion, og det er noget, jeg elsker, men jeg sidder heller ikke og græder over det. De forfærdelige ting, der er sket, ja, i mit liv, som jeg dealede lidt med. Hvad fanden er der mere, der er sket? Så er tiden bare flået. Brugt fucking meget tid på Snapchat, som jeg gør. Jeg elsker Snapchat. Sluttede 2018 ud med 25 millioner. Jeg skal bare helt præcis, så jeg ramte over 25 millioner visninger i år 2000. Og fucking 18. Jeg er virkelig stolt. Altså virkelig, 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 virkelig stolt. Jeg håber, det fokuserer lidt her. Så stolt over, at det, jeg har opnået i 2018. Jeg har ikke lavet noget rigtigt herinde i 2018, fordi jeg vil ikke sidde og sige, YouTube er et dårligt sted og sådan noget, men efter de ting, der er sket, som der er sket her på YouTube, så synes jeg, det har været virkelig, virkelig hårdt at være på YouTube, selvom ikke at jeg synes, jeg får rigtig gode visninger i forhold til, at jeg har 29.000 abonnementer. Jeg får det, jeg synes ikke, mine abonnementer at visninger er dårlige eller noget. Men jeg har også virkelig, virkelig dealet meget med nogle ting, som at hver gang jeg har lavet en video, og folk har været... Altså, der er nogle shady ass her på YouTube, og sådan er det, og det er noget, man siger ja til, men kender I det der med, at jeg laver så meget som muligt det sjove liv, hvor jeg har det sjovt, og laver griner om ting på Snapchat, og så kommer på YouTube, og så kommer der nogle trælse kommentarer og sådan ting, så har du bare ikke lyst til at være, altså, så kommer selvfølgelig til at bruge meget tid på YouTube igen, det gør jeg i 2018, der kommer noget ny kvalitet, der kommer til at være, jeg kommer til at få en, der redigerer mine videoer fremover, fordi jeg er ikke god til at redigere på YouTube, jeg er ikke verdens bedste til at redigere, jeg er ikke så god til det der med YouTube-redigeringen, jeg forstår det ikke, jeg har fucking meget ADHD, og sådan noget der med at sidde og redigere og sådan ting, jeg hader det faktisk, jeg synes ikke det er sjovt, jeg synes ikke det er hyggeligt, jeg er bedre til at lave videoer på Snapchat, jeg er bedre til at tage gode billeder, jeg er god til at redigere billeder, jeg er god til at lave blogindlæg og sådan noget, men YouTube-redigeringen bliver bare aldrig min hobby. Jeg har prøvet det, og jeg er bare ikke god til det. I hvert fald har jeg nogle stykker har skrevet til mig, at de gerne vil redigere mine videoer, og jeg har været ind og se på den og se, hvad de har lavet. Så hvis du er rigtig, rigtig god til at redigere videoer på YouTube, og selvfølgelig også får løn for det, og selvfølgelig også, hvis du er over 18,
må du meget gerne skrive til mig. Hvis du er under 18, kan jeg også godt bruge dig, men det er vigtigt, at dine forældre ved det. Og jeg skal også kontakte mine forældre, hvis du er i hvert fald under 16. Fordi der er virkelig mange 14-årige, der har skrevet til mig som redigerer. Og shit, jeg vil bare lige sige til jer, hvis I, altså jeg er på 14-15, I får vildt til at redigere. Altså det er ikke fordi, jeg siger, I får dårligt, jeg ikke vil bruge jer. Selvfølgelig vil jeg bruge jer. Det er ikke noget, man skid med alderen gør. Jeg vil bare gerne være lige sådan, lige snakke med jeres forældre. Og lige sådan, du ved, hey, alt cool her. Og jeg vil heller ikke engang betale, så det er vigtigt for mig lige at sige det. Men for den her kanal i 2018 er masser vlogs. En masse, hvad jeg spiser til dagligt. Jeg starter på fitness nu her om min sundhed igen. Det har jeg brug for. Der kommer til at ske en masse ting. Og ja, det har jeg fortalt på Snapchat. Jeg er ved at skrive min egen bog. Og den udkommer i 2019. Og det har jeg fortalt på Snapchat. Og jeg vil sige tak til Digital Danmark, fordi jeg også... Nå jo, det har jeg ikke fortalt jer her på YouTube. Jeg er medlem af Digital Danmark. Som en influencer. Digital Danmark er der, hvor mange, jo, I kender Fia Larsen, der er en del af det. Vi har sammen med manager Nima, pisse fantastisk. Sofia Halvi er også derovre, pisse dejlig pige. Der er rigtig, rigtig mange flere. Jeg skal nok prøve at linke til deres sociale medier i beskrivelsen, så I går ind og tjekke dem ud. De kommer til at hjælpe mig med min bog, eller de hjælper mig med min bog, og jeg skal faktisk til en møde nu her den 29. som jeg virkelig glæder mig til. Jeg glæder mig til, at I skal læse den her bog, for den her bog er så personligt, at det kommer til at handle om min barndom, det kommer til at handle om mit liv, det kommer til at handle om min kærlighedsliv, det kommer til at handle om nedture, opture, det kommer til at handle om hemmeligheder, som jeg aldrig nogensinde har delt med jer her. Hemmeligheder som meget, meget få mennesker. Min familie kommer I til at se barndomsbilleder. I kommer til at se så mange personlige ting, og min telefon ringer, og det er med et hemmeligt nummer. Og jeg forstår ikke, om der ringer med hemmeligt nummer til mig, fordi at jeg tager aldrig hemmeligt nummer. I hvert fald glæder mig utrolig meget til, at det kommer, og der kommer også bogture, og der kommer alle de der ting. Jeg glæder mig virkelig, virkelig meget, og jeg har vist det her i noget tid nu, og jeg er spændt, og jeg er nervøs, men jeg glæder mig til at få nogle ting på bordet, eller få nogle ting ud, som jeg har holdt hemmeligt i mange år, og ja. Nogle idéer til, hvad jeg skal lave her på YouTube, som jeg kan skrive i beskrivelsen eller kommentarfeltet. Selvfølgelig ved jeg, at I savner mukbangs, og det kommer til at være, men det kommer til at være meget sund mad fremover, fordi jeg skal, som sagt, meget gå op i træning nu her, for jeg savner det. Jeg glæder mig bare til at komme i gang. Så jeg håber ikke, at I bliver skuffet over, at det ikke bliver McDonald's og sådan ting. Jo, det kan godt blive McDonald's og fast food sometimes, men det bliver det ikke lige så meget som før. Jeg vil sige, jeg er back, jeg er tilbage. Og i hvert fald lige sige tak, fordi I så den her video. Jeg håber virkelig, at I er glad for at se mig igen, for jeg er virkelig, virkelig glad for at lave en video til jer. Skriv en kommentar i beskrivelsen, og giv den her video like. Og når jeg har ramt 30.000 subscribers her på min kanal, kommer der en giveaway på 10.000 kroner til Gucci Danmark. Jeg glæder mig til at snakke mere om det. Det kommer en konkurrence. Jeg har ikke snakket så meget. Næste dag jeg rammer 30.000, kommer der en konkurrence, hvor jeg kommer ud til en af jer, som vinder konkurrencen. Men jeg overgår til Gucci Danmark på 10.000 kroner. Jeg vil bare lige sige, at så skynd jer at dele med jeres venner, veninder, familie, et eller andet, du ved. Bare jeg rammer 30.000 snart muligt, så går vi i gang med konkurrencen. Jeg glæder mig virkelig, virkelig meget til det. I hvert fald så går I ind og tilføjer mig på Snapchat og Instagram og alt det der med sociale medier, det er skrevet i beskrivelsen. Jeg håber, at I har det godt og passer godt på jer selv. Så ses vi meget snart. I love you.